Nu har vi sat det sidste af tre anlæg her på Søholt, minirenseanlæg, til at rense spildevandet fra alle ejendommene på Søholt og blandt andet Skovbørnehaven herinde ved siden af. Det første kammer er en bundfældningstank, som de fleste mennesker har. Og det næste kammer er også en bundfældning. Og så ryger det videre i det sidste kammer, hvor biologien foregår. Der vokser en biologi på, som nedbryder de farlige organismer, vi har i spildevandet. Og til sidst så er der en efterklaring, og så bliver vandet ledt ud mere rent end rensningsanlæggene. En rigtig sikker og miljøvenlig løsning, som vil fremtidssikre spildevandet her på ejendommen i hvert fald. Så skal de ikke betale afgift til forsyningen for at komme af med deres spildevand.